Goddag, velkommen til den her korte video, hvor jeg lige vil vise, hvordan man bruger softwareprogrammet Moldview, som man kan tilgå via nettet, til at lave fine molekyltegninger og transformere dem til 3D-tegninger, og så også bruge den funktion, hvor man kigger på deres polaritet og dipolmoment. Der er lige sådan en dummy-tegning her. Det vi starter med at gøre, det er, at vi lige laver vores egen lille molekyl, så jeg tænker, at vi laver en eller anden fin lille alkohol. Vi kan tage og vise propan. Et ol på den her måde. Halleluja. Og det skulle meget gerne være sådan, at når man tegner det op sådan her, så når jeg så transformerer det, så bliver der ligesom selv puttet hydrogenatomer på det. Så det gjorde jeg ved at trykke her. Og så er det ligesom herovre til højre, hvor man kan se det i tre dimensioner og snurre det rundt og zoome ind og zoome ud og alt muligt. Det man så kan, når man har det i 3D, det er, at man kan gå på den her J-mode-knap, og så kan man ligesom gøre forskellige ting ved det. Nogle af de sjoveste ting, og mest brugbare ting, synes jeg, er, at man kan, hvis man vil, så kan man ligesom få sådan afstand op mellem de forskellige atomer. Men det, som jeg gerne vil nu, det er, at jeg vil kigge noget på elektronegativiteten og polariteten i det her molekyle. Og det kan man selvfølgelig gøre ved at vise bindingsdipolerne. Så det gør, at der ligesom bliver tegnet en masse tegninger med nogle pile her, som refererer til elektronegativitetsværdierne. Man kan også få den til at tegne den overordnede dipol, som peger den her vej. Det er ikke så overraskende. Det er jo ligesom sådan, så vi har, man kan sige, det oxygen, der sidder her, som er det mest elektronegative, ligesom der vil være en negativ pol, og så må den modsatte jo ligesom være bagud på det. Men hvis man gerne vil have noget lidt større overblik over det, så kan man vælge den her MEP Surface, og så får man sådan en fin tegning her, hvor der ligesom så på, hvad skal vi kalde det sådan, den elektriske overflade af molekylet, bliver tegnet nogle forskellige farver, og som man godt nogenlunde kan spotte her, så er de røde områder, det er der, hvor der er mest elektronegativt, og de blå, det er så der, hvor der er mest elektropositivt, eller mindst elektronegativt, om man vil. Så det er ligesom også de områder, hvor man faktisk har sådan en polaritetsforskel. Og så kan man se, de sådan mere grønne områder, det er jo så sådan set de områder, som er forholdsvis upolære. Herover for eksempel, hvor det er, man kan sige, kun karbon- og hydrogenbindinger, der er der jo nærmest totalt upolært. Så det var et lille hurtigt trick til det, og det kan man jo sådan set bare kopiere fra, hvis man vil det.